Marit, der kommer og giver dig fingeren, når vi rører dem lidt. Men ja, jeg er ved Tima. Hvordan kan han overhovedet have guardwood på, når han er kæmper? Det er Mitch, han lige har givet ham. Tim. Hvorfor fanden har du det, Mitch? Jeg har gået op der, du. Hvad på din fisk i røret, ikke det broker? Så godt, jeg har sådan en her. Nej, det skræder mig helt vildt med regnen rive. Du må hellere gå op og tage noget admin i frivet. Hvad fanden var det? Så det er de sådan set ved nu, ja. Hvordan smager det der? Det smager godt. Nej, lad nu være din fucking... Hvad smager det der? Åh! Nu må jeg skulle lige sige, der var en... Jeg kan nu være din fucking sædcontainer. Jeg kan godt lide cheeseburger. Fuck! Det smager godt. Sæt den fra McDonald's. LOL! Du tog ikke skade, mand. Nej, det er fordi jeg hacker. Hvad så? Hej. Ja. What the fuck? Hvor er I henne, drenge? I mit tårn. Jeg har boet på et vindue. Nej, det gør jeg ikke. Åh, jeg så egentlig...